Hej og velkommen i dag. Der skal vi så falde ned i et hul, hvor der er jet, så det bliver sgu da pisse. Det var bare pisse sjovt. Ej, vi tager den igen. Au, mit hoved, det faldt af. Nå, men det skulle også pisse lige meget. Ja, nu skal jeg rigtig hygge mig med at spille Happy Wheels. Au, min arm! Wii, la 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 la, jeg hygger mig. Au, vi tager den igen. La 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 la, ja! Åh! Åh! Åh, min arm! Ah, mit ben! Ej, vi gider ikke det her. Nice bil! Hvor det... Helt ærligt. Vi tager en skift i capture. Jeg kan flyve i min bil. Au. For helvede. Hvor er jeg henne? Hvor er jeg henne? Ha. Det var også ikke sådan, man skulle gøre det. Creeper. Jeg ville... Nej, vist. Hvad skal jeg her? Det er jeg lige. Ej, jeg er død. Nej, vi tager det igen. What the? Go! Au! Nej! Ja, vi er de små børn, så skal vi ud og køre. Og det bliver... Helt ærligt, nu dør jeg ind af barnemand. Det tager vi ikke. Så bare, så skal vi ud og køre. Her, nu mister jeg jo et barn. Og det var jeg. Storme skyld. Vi gider ikke det her. Yes! Wow, swing! Au, vi tager det ind. Hvor det? Jeg falder kanonbold! Jeg sidder. Jeg er nede i kanonen! I'm falling! Wee! Jeg mistede min hat! Ja, jeg ved. Ej, og i dag, der kører vi så ud på min... Jeg går ind, at det bliver sjovt. Ej, min øje! Wee! Jeg tager sgu lige noget andet. What the? Jeg er helt ærlig. Så kører vi ud med vores min julegave. Nej, nu tabte jeg jo dem. Og det skulle da også jeg skyldig så. For jeg så pissegramme. Hvor er det der hardcore, som du putter i banen? For helvede.
Jeg bliver teleportet. Hey. What the? Jeg gider sgu ikke det. Det skulle til det gøre, det regner mere. Nå, det skulle også lige meget. Jeg kører frem på Segway. What is this? Vi tager det igen. Mit ben! Jeg lever! Bitches! Vi tager noget andet. Hej. Så skal vi sgu hoppe noget rigtig... What the? Nej! Jeg gider ikke dø! Jeg er for ung til at dø! Ej, så døde jeg. Jeg har en pil i røven. I have an arrow in my face, in my ash. Jeg har en pil i hovedet. Men det skulle da spille meget, for nu skal vi tage mod Hoppe.